Jeg har en Otlo Black Comp Long Sleeve på, og jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal starte, fordi det her det er det 100% optimale, mest svedtransporterende produkt, vi overhovedet har i Runners Lab. Den har en total lækker pasform. Den kan vaskes på 60 grader, så man altså får alt lugten ud af den. Det er en af de trøjer, når man tager den ud af vaskemaskinen, så er den næsten tør nok til, at man kan hænge den på bøjle og ind i skabet. Otlo er jo et af vores topprodukter inden for undertøj, og man burde virkelig alle sammen prøve en trøje, enten den her Black Comp eller en af de andre modeller, vi har.